Hej, Frederik fra Luxhund. Jeg sidder her med vores aktiveringslegetøj fra Trixie, vores snack roll. Alba, hun elsker at lege med den her, fordi stille og roligt kommer der belønninger ud. Så det er rigtig godt til at aktivere din hund og motivere din hund til at lege med sine sanser. Skynd dig ind og tjek den ud sammen med al vores anden aktiveringslegetøj på luxhund.dk. Jeg håber, vi ses. Hej.